alle sammen. Hej. Jeg gider ikke at se det fra min telefon mere. Den her. Nu skal vi ikke. I dag. Så det er faktisk lidt en Kasper Harding video. Fordi i dag skal vi smage på den her sager. Det her er lort. Spaghetti Napoli. Spaghetti bolognese. Et eller andet pasta white bacon. Det er noget, det har jeg smagt før det her. Det er faktisk ikke det her det er kartoffelmos med bacon. Det lyder så. Det her det er spaghetti bolognese. Masta. Kender I det? Yes. Masta. Og så men nu skal vi faktisk have kogt en masse vand. Så vi tager den her elkød. Og imens nu går vi fra. Du sagde åndehuller. Okay, hvad så? Jeg synes, jeg skal tjekke vores Facebook ud. Jeg har fået vores Instagram så meget. Hun er Instagram. Men inde på min Facebook hedder jeg Maja. Men vi vender faktisk lige tilbage til den her. Og det er godt video. Jeg også dum at røre den. Nej. Og så har vi lige en ske til lige at blande det sådan. Men I må meget gerne abonnere. Ja, og like. Ja, og like. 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 Og I må også gerne skrive til os på Facebook. Og I vil også gerne skrive til os på YouTube, fordi der klikker jeg om I har skrevet noget eller sådan noget. Så, det var den eller om ene. vi har fået noget flere likes. Og det var den anden. Shit. Det var sådan en blomst, der stod op i vindueskarmen, der lige væltede. Eller i vasken. Spørg mig, det stod i vasken. Efter den her video skal vi lave en ny video. Ja, det er sådan, vi laver bare en masse videoer, fordi det er ikke så tit, vi er sammen. Eller måske er det, men så har vi bare en masse, så den ene, den bobler faktisk rimelig nøjeren. Så drejer vi lige rundt i den. Og så sætter jeg et låg på. Men vi er også tilbage, når vi har drejet rundt i alle, og de er færdige, og vi har lukket låget, så vi ses som... Hallo, det stinker så meget, så I tror, det er fucking løgn, okay? Lige en hurtig opdatering. I kommer nok til at se mig brække mig. Det vil vi vide og se. Vi skal nok finde en brækspand. Vi skal nok også snart lave en storytime om Freja, som brækkede sig på en tur i Roskilde med skolen. Den laver vi nok snart en storytime om. Det er faktisk en rigtig sjov storytime. Det er slet ikke, fordi jeg lige spilder det. Men nu vender vi faktisk tilbage, når vi er helt done. Så vil Freja slukke nok lige kameraet. Jo. Vi tror, de er færdige nu, og jeg har så valgt at sige, at jeg sætter min grænse. Jeg spiser ikke den her spaghetti carbonara.
Og det har Freja valgt, og det gør hun. Og det har hun så til mig. Men har du en brækspand? Ja, selvfølgelig. Godt, fordi det får vi brug for. Det får Freja brug for, fordi jeg har sat min grænse. Og så Men ikke på de andre, ikke på de andre. Nej, selvfølgelig ikke. Det bliver jeg få den rigtig med. Okay, her. Der har du en brækspand til dig selv. Først tænker jeg... Jeg kan mærke, at det kommer op nu. Altså. Jeg tænker, at du tager den der først alene. Det er ikke ved at brække Du skal ikke lukke til. Hold dig sådan her på næsen, så kommer jeg af med det. Okay. Nu skal I se Freja brække sig live. Så. Kom så. Hold dig så på næsen. 3. Men efter. Du har ikke engang fået det endnu. Okay, du får det. 3, 2, 1, okay? Du holder dig på næsen. Ellers vil du ikke spise det. Hold dig på næsen. Okay, 3. Jeg gør det for jer derude. Det gør jeg sgu. Okay, 3. Jeg er bare 3, 2, 1. Jeg har bare like. 3, 2, 1. Nu. Smager det ikke dejligt? Nej, det gør Tænk på, det smager rådent til kylling eller sådan noget. Tænk på, at det smager rådent, og hvor godt det smager. Og tænk på, hvor godt det smager. Rådent kylling. Rådent spaghetti carbonara. Rådent. Og tænk på, det sådan er fuldstændig rådent. Nej. Rådent spaghetti carbonara med rådent ost. Grøn ost. Nej. Skal du brække dig? Grøn ost. Det var så Freja, som var ved at brække sig. Skal ikke glæde sig til den her. Men nej, Max, men de vender tilbage, når hun lige kommer igen, så skal de må se, hvad hun skal. Så se som det. Freja er kommet tilbage. Jeg sætter min grænse snart. Når det er, der kommer mere ost, så sætter min grænse. Okay, nu tænker vi så har potato. Ost. Jeg skal bare lige slim. Nej, ikke. Rødden ost. Fordi hen til skrælleren. Tænk på det her rødden ost. Rødden ost. Med rødden kylling og hun brækker sig. Rødden kylling med ost. Jeg tror nok, du skal tage det der op, Julie. Jeg skal lige... Ja, hun brækker sig. Hun brækker sig. Og det var bare mega. Det er typisk Freja at brække sig. Det er bare sådan, at man skal få hende til at brække sig. Så men jeg tænker, at jeg vender tilbage, når hun lige har brækket færdig. Ja, det var fordi hun var slim. Det var ikke fordi, jeg sagde rådden kylling. Og sådan slim. Men jeg ved ikke, om hun dropper den der potato nu. Nej. Men I skal seriøst ikke prøve. Men Freja, den der video skal snart slutte, så kom herover. Jeg tager lige noget potato med bacon til. Kom. Potato. Her. Slap med. Det er bare godt. Okay. Okay, det smager bare fucking godt. Men jeg gerne så godt nyt hensyn. Spaghetti Napoli. Aldrig smagt før. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig smagt den der ost. Her. Og jeg er fandme glad for, at jeg aldrig har smagt den der med ost. Så. Fuck, det er varmt. Det smager for... Du ved ikke noget af mig. Det smager fucking godt, det her. Godt, men har vand. Mega froden. Mega froden. Jeg kunne bedre lide den anden. Altså ikke den med osten, vel? Mega froden.
Bare læg den der. Okay. Og spaghetti. Nå, gæt hvor Napoli, og det er spaghetti bolognese. Tag en ske eller gaffel. Okay, det er den her, jeg ser mest op til. Der er en masse pulver i stedet. Det er den her, jeg ser Jeg mest. skal bare lige blande den ordentligt. Men I må i hvert fald gerne like. Det må Og jeg meget subscribe. gerne. Også fordi hun lige har brækket sig, ikke? Mor, gå. Mor, gå nu! Hun fatter ikke, hun skal gå. Ja. Hvad gør du Napoli? 3, 2, 1. Det er købt færdigt. Det smager af tomater. Tomater. Hvad er det? Det er varmt for helvede. Hvad er på helvede? Nej, det kan lige bare sgu ikke engang færdig, mand. Nej. Okay, Freja, lad os sige til, at du får den der, og jeg får de her to. Altså, jeg får den der. Ja, det vil jeg gerne. Okay. Hun får den der med kartofler, eller kartoffelmos. Og jeg får spaghetti. Nej! Jeg havde klar. Men det var alt for den her video. Ses. Håber I kunne lide den. Ja, håber I kunne lide. Like, subscribe og alt det der, ikke? Hej. Hej.